Alle elsker fødder. Alle elsker at gynge. Alle elsker at gynge, som vi sagde for 2 gange nu. Det er sandt, fordi at gynger er en rigtig god gammel ting. Og Christian den 6. slipper ikke det. Flot, Christian den 6. Alle elsker også at klatre. Det har også været en gammel ting. Lige fra den gang det blev lavet. Lige da menneskerne blev lavet, kravlede de i træer. Christian den 6. gør også det. Jeg glider. Rudi Mors. Shit! Christian den 6. elsker at gå overalt. Han elsker især at gå op i hans dejlige hytte. Christian den 6. elsker at gå rundt overalt. Især da den nye prioritet kom. Den meget seje ting. Christian den 6. kom der altid under alle, der var der. Navnet på den klub hed Bøseklubben.